Dag, og velkommen til Få dit svar. I dag vil jeg ikke sådan rigtig svare på spørgsmål, eller nu vil jeg ikke rigtig svare på spørgsmål og sådan noget. Jeg vil mere bare stå og snakke med jer. Bare sådan dejlig fredag aften, bare stå og snakke. Altså, ja. Hvis I gerne vil vide, hvad jeg spiser, så spiser jeg pistachienødder. Og drikker Fanta Exotic. Det er det slik. Det er det slik, jeg spiser. Jeg spiser ikke vingummi. Jo, jeg spiser vingummi. Jeg spiser øko-vingummi. Og det er ikke øko-vingummi, det er frugt. Det er bare frugt, ja. Og så spiser jeg pistachienødder. Det eneste lidt usundt, jeg drikker, det er Fanta Exotic. Og jeg drikker kun Fanta Exotic. Ikke andet sodavand. Det er simpelthen Gud sodavand. Gud sodavand. Nå. Ja, jeg er lige over at se mine venner. Og jeg holder gamer. Hvem er det? Nu skal jeg lige på toilettet. Jeg kan stadig snakke med jer, selvom jeg er på toilettet. Fordi mit headset det er trådløst. Jeg skal nok lige slukke lyden nu, når jeg lige sidder på toilettet. Hej igen. Ja, jeg sidder stadig på toilettet. Jeg har fået lidt dårlig mave. Jeg har spist 5 poser pistachienødder og næsten drukket 2 liter Fanta Exotic i dag, så det er jo ikke vant til.
Så, men jeg håber, jeg har en god fredag aften. Det er jeg nemlig. Jeg hygger med min kammerat. Vi har lige været til badminton og givet den gas, så vi har været til badmintonkamp faktisk. Ej, jeg skal fortælle mig igen. Men vi vandt sgu. I første sæt vandt vi 21-17. Andet sæt tabte vi 21-20. Og tredje sæt vandt vi 21-11. Så vi vandt i dag. Mig og min kammerat. Der er mange, der har spurgt mig, hvor jeg går til fester og sådan noget henne. Altså, jeg går til fest, jeg går til fest i Fuglebjerg. Det er ligesom der jeg bor. Så bor faktisk på en kostskole, der hedder Hjortholm Kostskole. For meget has for lidt kassevenner bliver til For meget has for lidt kassevenner bliver til bekendte. Blev fuldt i skole af betjente. Der gik mange måneder før i sommer på skolens områder. Når jeg var der kun fjender og ingen stil. På svinet ved til, som om jeg var civilpoliti. Jeg troede ikke på mig selv. Jeg troede, jeg skulle til at sige farvel. Dengang jeg boede hjemme, sagde min far, fucked up. Nu er jeg flyttet til Hjortholm. Nu er det godt nok. Jeg har været en masse igennem, men Hjortholm fik mig til at glemme alt det dårlige fra gadedreng til ordentligt. Hallo, kan vide om du kan høre mig nu? Jeg tændte et lys i mit vindue. Jeg tænker på, om du kan se det. Hvad hører jeg musik for tiden? Der er mange, der hører den der Gangnam Style, mand. Forresten, jeg har set sådan et program, der hedder Spørg Kasper. Sådan lidt ligesom det, jeg laver. Han synger Gangnam Style, han synger altså ikke særlig godt. Det laver han sgu ikke særlig godt. Ja. Der er også nogle af jer, der har spurgt, hvad det i baggrunden er. Jamen, det der, ikke også? Det der, det er min 3D-skærm til PlayStation 3. Det der, det er min fladskærm, min Xbox, min PlayStation 3. Det er min kammerat og min iPad. Det er min trådløse mus, min drikkeur, min sparekasse, min pump, min deo, min parfume, min anden parfume, der ligger der, som er Hugo Boss.
min boks, min ID-boks. Og så alle mine spil og film. Eller, det er faktisk kun et spil. Og så mig og mit trådløse headset. Og min ven, han er en klumpedumpe. Nå, tak for i aften.